Hej og velkommen til den her video. I dag så skal mig og Adam Ø fra min klasse spille FIFA mod hinanden, hvor at vi skal trække et papirstykke, hvor der er et fodboldhold i. Ja. Nu ser vi, hvad Adam han bliver. Hvad for et hold han skal være. Så kan vi stå til skærmen. Liverpool. Og han er United-fan. Ja. Det var ikke godt. Nej, nu skal jeg trække en. Så, hvad bliver jeg? Så er det der, hvor jeg bliver United. Ja, det håber jeg sgu. Hej, nu bliver du real. Chelsea. Så er det Liverpool mod Chelsea. Og nu kan I se med. Vi drikker bare lige noget cola og Pepsi Max imens. Jeg skulle ikke med. Jeg er ikke med. Du har den på én knap. Sådan der. Men hvad så med det der med mål? Nå, jeg glemte lige at sige, at hvis jeg scorer, så skal jeg gå ud og finde ting, som Adam han skal spise, og det skal være noget ulækkert noget. Ja, det er virkelig klamt. Ja, og så skal jeg også finde noget til mig selv, som er lækkert, og det er det samme med Adam. Ja, hvis jeg scorer, så skal jeg bare sætte noget udlæggere, så skal jeg også finde noget til mig selv. Chelsea. Nej, du er ikke United. Du er Nej, Liverpool. jeg er ikke mig. Jeg ved ikke, hvad det var. Hader Liverpool. Hvor er den henne nu? Der. Bare lige sådan, I ved det. Det kan godt være, at måske der kommer lidt rage quitting. Ja. Vi gider ikke spise noget klamt. Nej, nemlig. Nej, jeg skal have den gode, tror jeg. Ej, hvad der? Prøv at tænke, jeg tror gange. Jeg prøver Karl her. Det er den Karl her. Oj. Den her tager. Smadrer jeg. Garnacho. Tidligere United-spiller, så han rører i hvert fald ikke ud. Eller jo måske, fordi jeg er lidt træt af, at han skiftede væk. Eller er han bare til udlån, det kan jeg ikke huske. Den er skiftet. Oh my god. Jeg har et sindssygt hold. Jeg har Sterling. Ej, du har Jeremy Frimpong. 81. Isak har jeg også. Og så er der bare en på, hvem man tager ind. Vi skal lige have ham herinde. Sanchez. Ja, okay, ham skal jeg have. En gammel i stedet for... Ej, han bliver sgu der. Tager vi Isak ind. Så, jeg er klar. En, der ikke kommer, som I aldrig kommer til at se blive udskiftet i den her kamp. Lige at gå på mig. Han rører ikke ud. Han skal ikke ud. Ej, så er der jo heller ikke ud for mit. Kan jeg lige love dig for? Du kan bare stille den derovre. Bare roligt, vi trykker på pause i gamet, mens at, når vi skal ud og finde de der ting. Så. Ej, fuck. Makobolala. Nej, ja. Siv. Ja! Ja! Skidt på! Kom nu, vi skal ud og finde noget nu. Ja, tak. Det her, det bliver homo. Jeg håber bare, han ikke finder noget. Ej, jeg det. Okay, vi skal nu finde noget. Nej, og han skal have noget frøderen. Ja. Okay, ja. Okay, hvad skal vi finde der? Noget det her. Noget det. Nej, Ja, det er jo, vist det de kan vi gode godt tage. sager. Noget det her. Okay, hvad skal vi finde? Og bare lige sådan, I ved det, vi må ikke tage det, der er derovre. Ja, det er lidt Det er alt muligt alkohol. alkohol. Ja, det skal vi ikke have. Okay.
tror lidt på den der. Vi skal se den. Hvidvinedike. Venner. Men jeg håber bare ikke på olie. Det smagte det sidste. Det tror jeg bliver godt. Det var virkelig. Gælder det her? Ja. Hvidvinsedike. Det er ikke særlig meget af det. Nej. Ja, det er jo noget af det, min far han nok bruger, når han skal lave mad. Det skal han have. Jeg tror bare, vi har glemt. Den er vist ikke blevet åbnet. Jo, det er den. Det er den. Prøv at se. Det er lille. Nej, Det kommer ud nej, som et lyn. Nej. Ej, det skal vi Okay. have taget op. Prøv at se hans billede. Nej. Den der. Jeg skal ikke have så meget der. Det stinker. Det stinker. Ad. Jeg skal fandme, hvis jeg scorer, så skal jeg fandme ikke. Jeg skal bare væk. Ej, det... Jeg kan ikke på vejret, Buddha. Jeg må ikke lukke et mål ind. Han spillede igen. Oh my god. Så meget skal han altså tage. Okay. Jamen, jeg tør sgu ikke det her. Jeg skal være klar med vandhanen. Oj. Ad. Det er surt. Er det godt? Smager det godt? Jeg har stadig smagen i munden. Prøv at se ham. Jeg skal have min... Smagte det godt? Nej, det smagte... Jeg skal have min revenge. Og nu skal vi lige finde noget godt til mig. Nå. Hvad skal jeg nu have? Er det jo nok noget Chips kan af vi det ikke vælge her. imellem. Nok noget af det her, vel? Det skal ikke være nogen, der er lukket af poser. Du kan også gå ind og vælge på mit valg. Hvis Har du du vil noget det. derinde? Ja. Der er åben her i hvert fald. Ja, det må du gerne tage 3 stykker, jeg tænker. Han vælger simpelthen 3 stykker af den der. Ja. Om det er så snudt. Jeg har stadig den der eddike i munden. Føj! Det smager af... Om det stinker, og det smager af det værste, jeg nogensinde har smagt. Ej, nu stopper du. Rigtig godt. Stop! Men der bliver 100% rage quittet. Og jeg er bare så glad med mit slik. Og ikke min hvidvinsedike. Det er også noget af det værste, jeg har smagt. Så har vi lige sidste stykke. Bum. Jeg har stadig smagen i munden. Det smagte virkelig af ringe. Det smagte jo af det værste, jeg nogensinde har smagt. Ikke engang mere. Ja! Nej! Igen! Nej. Men man må altså ikke vælge. Man må ikke vælge den samme ting 2 gange. Nej, det skal jeg. Det er for det. Altså, kom lige her. Kom lige her. Du skal på YouTube, ikke også? Nå. Så får du lige en god bi. Nå. Men man må altså ikke tage det sammen. Nej, jeg skal nok gå være med at tage det. Og hvis man er sød, så giver man gode ting. Nej, jeg skulle ikke tage i dag. Om sådan fast olie, det er det værste. Hvad skal du giver mig økologisk havre. Hvad skal vi lige? Jeg tror, For det er ikke blevet åbnet. jeg tænker lidt på det her. Olie.
Ja. Det tror jeg. Vi går sgu. Nu bliver bare ulækkert for ham igen. Igen. Det lugter så ikke så slemt. Nej. Jeg skal ikke have det samme. Prøv at se her. Solsikkeolie. Det er det, han skal have. Man kan stadig lugte det her. Ja, man kan stadig lugte hvidvinseddiker. Hvem fanden er det? Er det en pige? Prøv at se, det her det er det, han skal have. Solsikkeolie. Og her kommer Williams lillebror også. Lillebrødre faktisk. Ej, jeg kan simpelthen ikke. Prøv at se. Det her det er det, han skal have. Sådan der. Nu skal jeg have det. Ja. Mm. Det smager af det der solsikkebær. Det der, mor. Kom jeg med? Ja. Smagte det godt? Nej. Ej, du slipper lige. Han tager og vælger sådan en her. Ja. Jeg kan ikke lide at kigge på det der. Om sådan seriøst, altså. Du sidder bare og nyder det i hovedet på mig. Jeg skal have et skivemål, altså. Ja. Ja, lad os prøve. Jeg skal også lige blive færdig med det gode. Amen, som den er. Om det lukker lige døren, så vi kan komme ind på vores video. Nå, men altså, jeg sidder bare og nyder sit lort i munden. Tid til tryhard, bro. Ej, hvad laver han? Det var da ikke meningen, han skulle have den. Øj. Fysik. Nej. Joao Pedro. Ja! Joao Pedro. Hvad for et nummer har Cole Palmer? Nummer 10? Ja! Ja! Det må ikke ske! Det må ikke ske! Nej! Ja! Nej! Ja! Nej! Det er så vigtigt! Så skal jeg mere godt. Jeg skal have ikke flere mål ind på mig. Og den er ikke længere. Der kommer ikke flere mål ind. Hvordan går du til siden med keeperen? Det er skam også sny, du kan. Nej, der kom sgu for meget på. Ej! Ja. Om der burde stå 3-0 nu, mand. Pis. Både fordi jeg har lavet en glidende tak. Ja! Der var... Ja! I kan det. Det må ikke 3-0 efter 20 minutter. Det må Kom ikke nu. blive ved, ellers så... Ja! Det må ikke blive ved det her. Ellers så bliver jeg godt nok. Det ender med, at du får sådan 8 dårlige ting. Kom nu lidt. Ja, da. Jeg glæder mig ikke. Han scorede. Han scorede. Hvad skal jeg have? Jeg håber, han tager noget godt til mig den her gang. Som havregryn eller sådan noget. Det skal jeg lige være. Okay. Jeg håber faktisk, at han er sød mod mig den her gang. Hallo, det her. Ja, det kan vi godt lide. Du skal smage det der. Vi må ikke få sådan noget der. Så skal du smage Det er alkohol. Det er kun for den her hylde. Okay. Men så skal det også være noget. Det skal være noget. Nej, klamt. Noget klamt. Hvis du havde. Det her. Nej, den er ikke åbnet.
Med det her. Noget, hvis det er, du bliver sur på din storebror. Hvad gad du gerne give ham så? Så man skal blive sur. Den er åben. Det der. Hvad for noget? Den der med æble. Bagved den der. Nej, for det må vi ikke tage. Jo, det var på den hylde. Der er alkohol i. Og jeg har en idé. Hvad er det? Chili mayo. Chili mayo. Chili mayo. Ja. Okay. Chili mayo. Chili mayo. Nå, men han kan godt lide chili mayo. Kan han? Ikke så meget. Jo, du kan godt, men han kan lide det. Ja. Nej, prøv lige at åbne køleskabet igen. Vi skal lige se. Han gør det, hvad han kan tage. Kun chili mayo eller mayo i, eller Han kan remoulade tage i det her. Nej, man må kun vælge ind i køleskabet, må man kun vælge chili mayo, mayonnaise. Soja. Nej. Jo. Nej, det Hvorfor Han ikke? bestemmer jo selv. Remoulade, mayonnaise eller chili mayo. Remoulade. Ja, han skal have remoulade. Det kan jeg. Prøv at se Jeg går det der. også hen til den. Skal vi lige se her igen, produkt? Jeg glæder mig bare til det lækre, som jeg skal have. Jeg kan faktisk godt lide remoulade, men du har valgt det. Jamen, du skal have en hele teskæl fyldt. Hele. Han skal have remoulade nu, og der står 3-0 efter 20 minutter. Det er simpelthen for... Prøv at se det der remoulade der. Det skal han bare spise. Ej, Jeg ikke tage en pomfrit. Nej, En frossen pomfrit. nej. Hvorfor? Jo, en frossen pomfrit må du gerne. Må jeg tage lidt af gangen? Nej, hele. Er det ikke lidt for meget? Nej, faktisk lidt for let, hvis du spørger mig. Nej, der er stadig noget der er på skeen. Stadig noget på skeen. Stop det. Hvad skulle han tage? Remoulade. Smagte det godt? Han kunne bare smage remoulade. Det var en helt... Hvad er det nu, jeg skal have her? Der er jo alt det gode næsten her. Noget der, noget her, Jeg tror ikke, vi må tage chips. noget Det der, var den her, der er åben. noget her. Nej, skal vi lige se her? Jamen, Der er jo også på mit værelse. hvad har du der? Alt forskelligt. Ej, William, han siger, han har noget på lige der, når jeg kigger om, han har noget. Kunne være, der er et eller andet lækkert, Jeg har altså som jeg skal spise. Jeg har altså noget. En ting kan jeg altså godt bruge. Så skal vi lige se her. Nøj, hvor se det der. Hvad skal han have? Jeg tænker lidt på den her. Jesus. Prøv at se den her. Så tager han den. Og den kommer fra Williams slægtskab. Jeg er fandme ligeglad. Det bliver bare godt. Så skal jeg også have Mig en. med 3 Giv mig gode ting. please en. Nej. Du må ikke Hvorfor? få den skruet, ikke? Oh my god. Det synes jeg ikke er pænt. Ej, nu holder du bare bøtte. Man må også vælge, hvis, når man scorer, at man må tage bare sådan 5 bare stykker af den der chipspose. Jeg skal bare give ham det der eddike igen. Han skal bare have det der eddike. Han kommer aldrig til at score. Han kommer aldrig til at score. Nej, Jeg scorer 5 mål. nej. Jeg scorer 5 mål mere. Mere? Jo. Jo. Så skal jeg da begynde at tælle lidt sammen her. Ja, bare altså du har sgu da også et bag total hold. Er du da også? Ikke så godt som dit. Okay, så jeg skal tage mig sammen, så gør jeg det bare det. Det sagde du også sidste gang. Der gik det sgu ikke særlig godt. Det er også fordi ingen af mine spillere kan forsvare, ellers så er det bare Løb! det eneste skud. Sådan seriøst. Oh my god! Han skal give mig havregryn. Okay. Giv mig havregryn. Nej. Hvad elsker du om? Ikke noget. Kom nu lidt. Asta. Nej. Kom. Jeg kender det her sted for godt i dag. Der tænker jeg stadig en bøde.
Hvorfor er det ikke bare lige, jeg skal finde på? Du må ikke lige lytte. Så næste gang giver du mig mayonnaise. Hvad? Nej, jeg sagde, please, at du ikke giver mig mayonnaise. For jeg kan ikke lide mayonnaise. Så giver vi dig mayonnaise. Sådan helt rent. Jeg kan kun lide det med fritter og sådan noget i burger. Men jeg kan bare eddermame ikke lide det rent. Det er noget af det værste. Jeg holder bare for vejret. Jeg kan ikke lide det der eddike, det smager røv. Hvorfor skal jeg have remoulade? Mayonnaise. Ej, vi har ikke meget af det. Jeg har aldrig smagt mayonnaise rent. Nej, men det skal du nu. Der er ikke ret meget tilbage, så det bliver altså ikke ret meget af dem. Der er nemlig ikke særlig meget tilbage på mærk. Ej, men så meget du kan få ud. Det er jo fordi, jeg skal også have... Ikke på bordet. Det var købt. Prøv at se. Han spiller på bordet. Jeg har fået mayonnaise, jeg har fået remoulade, jeg har fået Drik du til at score nu. og jeg har Der står fået 4-0. Der står 4-0. 4. 4-0. Jeg kan ikke det her. Hvad kan du ikke? Kom så. Vær klar på det. Der er ikke engang særlig meget. Oj. Så find den gode ting, du sagde. Jeg tror, jeg går ind på dit værelse igen. Hvad laver du? Jeg går også ind på Williams værelse. Det værste. Ved I? Ja, og så kommer mayonnaise. Det skal jeg aldrig have. Ej, jeg skal bare ikke misse, eller du skal bare ikke score en mål. For jeg gider simpelthen ikke have det der eddike. Det får du, hvis jeg scorer. Nej, William, hvad fanden? Jamen, det er noget, der er sket med det. Skal lige se, hvad der er her i. Det er kun slikkepinde. Nå, er det? Mm. Mm. Men det tror jeg ikke, du kan nå at spise før næste mål. Skal vi tage den her? Ej, ikke Skal sådan vi tage et stykke? Ja, du må gerne tage det Altså, jeg tager lidt af den her. Store. Jeg vælger, hvad du må få af den. Nej, mig der scorede. Ej, så tager du sgu da bare det hele. Nej, jeg tager ikke det hele. Du har herfra. Herfra. Ja. Hvad? Hvorfor er den gået i gang? Nej, stop. Sådan der. Ej, det var Salah, der scorede. Ja. Så er du ikke en straks. Han vælger den her. Han vælger sgu. Er den i gang med det? Stop så. Jeg får min revenge Aldrig. om 5 sekunder. Tryhard tid. Nej, jeg mente ikke lige. Nej! Det der. Nej! Nej, vent da ikke. Du er også den bedste forsvarsspiller i hele verden. Nej! Ja, da. Jeg har ikke været halvleg endnu, og det kan jeg ikke lide. Ja, og der står 4-0. Jeg håber, det bliver omvendt i anden halvleg. Ej, så begynder jeg at være videre, som det er ikke. Jamen, du får det samme. Udover olie, det smagte ikke af en skid, men det var stadigvæk meget ulækkert. Kom nu! Det var ligesom de Nej, der nej, flødeboller. nej! Jeg tror, det der eddike ren, det var nok noget af det værste, jeg har smagt i hele mit liv.
derfor. Og gør chancen større. Nej, hvor er det lækkert, Sanchez. Come on, Sanchez. Jeg drak noget. Synes jeg ikke lige, det er sådan... Kom nu. Nej. Ej, hvad laver jeg? Ja. Hvad laver jeg lige der? Nej. Det har jeg faktisk aldrig blevet gjort på før, tror jeg ikke. Men seriøst. Agos. Yeah! Ja! Hvad? Jeg havde scoret, så Det ved man faktisk ikke. så blev man bare pause. Ej, det mener du fandme ikke. Det gør de. Jeg havde fået ekstra snacks. Oh my god, nej. Nej! Jeg kunne lige have fået eddike. Ja. Han skal have det eddike. Hvor går han ud til mig? Kom nu. Væk. Pres. Ja! Nej, der er ikke offside der. Der var ikke offside, jo. Oj. Musala. Nej, ja. Der er videre. Frimpong. Der er videre med Frimpong. Igen. Der er frispark 2 gange der. Tak. Ej, det var det tættest på. Ding. Vær klar, Pia. Nej, der er ikke mål der. Yes, man. Yes. Skip. Jeg var faktisk lidt at tage Garnacho ud. Han har ikke rigtig spillet den bedste kamp. Men jeg har ikke rigtig nogen gode. Der har ikke været mål i noget tid nu. Nej. Der har ikke været mål i hele anden halvleg. Har der? Nej. Kom nu, løb. Satan, men... Hvad er det? Nej, jeg skød for hurtigt. Nej. Skød alt for hurtigt. Der er Offside. Ja. Nej, jeg håber lige, der ikke var. Kom nu. Han er din keeper, ikke? Og nu begynder han at redde noget. Det gør han ikke i starten. Det er faktisk begyndt at blive lidt irriterende. Jeg gider gerne have mere godt. Jeg har ikke fået noget godt. Nej, du har bare fået ringe. Jeg har bare fået ulækker. Altså, det er jo ligesom fattig mod... Ja! Jeg græder snart. Du synes, jeg græder snart. Jeg græder snart. Kom nu! Han bliver 5, han giver mig det værd. Ja! Der er jo snart ikke noget dårligt tilbage derude. Ja! Og han er virkelig rigtig til at spille FIFA. 5-0. Synes du er bare heldig den her gang. Jeg er ikke heldig. Jeg er bare god. 5-0. Den her gang spiller jeg også ringe. Han skal ikke give mig ketchup. Ikke give mig ketchup. Ikke give mig ketchup. Ikke ketchup. Ikke ketchup. Ikke ketchup. Ikke ketchup. Ikke ketchup. Ikke ketchup. Hvad skal du om? Ikke noget. Kun noget, jeg ikke kan lide. Ikke ketchup. Ikke ketchup. Ketchup. Jeg ved, du gider gerne have det. Nej, jeg Fordi kan du ikke lide siger ketchup. Nej, jeg spiser mayonnaise. Jeg tager mayonnaise, jeg tager aldrig ketchup. Jeg tager aldrig ketchup. Ja. Du giver mig Gå væk. ikke chili mayo. Gå væk. Nej, jeg skal lige. Nej, Gå lige væk. Gå væk. Nej, du skal gå væk. nej, Du skal gå væk. nej. Du skal gå væk. Det kan du ikke bestemme. Jo.
Jeg skal bare lige sige noget. Gør du ikke? Gør du ikke? Skal vi være søde og give dem chokolade? Eller skal vi starte? Jeg tror, vi skal være søde. Bare give dem en masse chokolade. Ja, jeg ved godt, hvad du skal give dig. Det får du lov til at se her. Prøv at se her. Ja. Så jeg har sagt, at vi... Hvad er det her? Nougat. Jeg har besluttet, at vi skal være søde. Så vi giver dig chokoladesovs. Yes! Du er en goat. Goat? Ja. Der er han sød. Han er virkelig sød den der gang. Yes! Så næste det faktisk noget. Pauli, jeg skruer igen og Pauli, jeg skruer igen og så fuldkommen hjem det klammeste nogensinde. Hvad siger du? Hvis du scorer et mål mere. Ja, så giver jeg dig bare noget lækkert igen. Det gør jeg ikke. Det var ketchup. Jeg giver dig noget virkelig klamt. Jeg skal passe på. Jeg kan spise så meget af det. Jeg kan stadig lugte eddike. Jeg kan stadig lugte eddike. Så god som ny. Nu skal vi se, hvad han vil have. Skal jeg nu ind på mit værelse igen? Ja, Snart ikke mere slik. Jeg sagde bare, at jeg snart ikke havde mere slik. nej, nu skal vi lige se her. Er den her åben? Ja, du må tage 5 stykker derfra. Hvad gør jeg? Så jeg vælger den her. 5 stykker. 5 stykker. 5 chips. Jeg kigger bare lidt væk, fordi jeg gider at se det. Så. Det var vist også 5. Hallo? Okay. Jeg havde nøj på. Der havde jeg lige nøj på i et stykke tid. Ej, det er faktisk begyndt at blive næsten kedeligt at bare få gode ting. Jeg synes, at jeg keder mig lidt med gode ting. Gode ting, Ja, nemlig. Som Jeg du ikke keder har mig fået. med det. som du ikke har fået. Nemlig. Jo, jeg har fået en god ting. Chokoladesauce. Kom nu, Sanchez! No way. Sanchez! Der er no way. Sanchez! Han har reddet en sindssyg. Kom nu. Han har reddet en sindssyg. Sanchez! Han gjorde det igen! Hvor? Adam, du kan Sealand. ikke skærmen fra dig. For dig. Prøv her. Igen. Wirtz. Nielsen, han får ikke lov til det, Wirtz. Nå ja! Nu er han på linjen! Der er en forsvarsspiller, som hedder seriøst reddet den på linjen der. Oh Og endnu en forsvarsspiller, der redder den. Der er no way, han har reddet den på linjen. Og så nu scorer du noget. Nej, det gør du ikke. Jamen, jeg kan mærke, der kommer lidt til mig på et eller andet tidspunkt. Ja, og det bliver for mig. Ej! Ej! Hvem bliver det så fra? For mig. Ah. Nu synes jeg altså også, det er min tur. Det er Garnacho. Garnacho og Pace. Loki. Ja, det er, jeg læser det. Oh my god, jeg er ikke. Jeg er lort lige nu, jeg er lort. Oh my god. Han skal have det, Eddike, seriøst. Han skal have det. På et tidspunkt. Men bare lige
Hvis at vi går i straffesparkskonkurrence, som er minus 0,1% chance for at ske. Ja, fordi der står 5-0. Nej, der er 5 minutter tilbage. Mm. Det er også det. Jeg skal score. Nej, det skal jeg. Jeg skal score. Jeg skal have mere. Jeg vil have godter. Jeg har ikke fået noget. Jeg skal lige smage, hvordan det smager. Og så skal jeg nyde det i Adams lille bitte hoved. Kom. Altså. Yeah! Nej! Så er det en vanvittig tak. Nej. Okay, jeg skal tackle, og så er det bare... Oh my god. Nej! Jørne! Jeg skal have mit hjørne. Jeg når ikke at score. Yes! Det er kun mig, der har chancen for det. Men det skal... Ja, men det skal jeg ikke. Yeah! 5-0. Vi skal have en ny en, hvor vi trækker et nyt nummer. Like og subscribe. Like og subscribe. Det gav bare, altså direkte der, hvor Adam siger, like og subscribe. Like og Så falder den subscribe, ned. hvis I gerne vil se en short, hvor vi tager straffesparkskonkurrence mod hinanden. Hvor vi så den, der taber, kan det være, at han skal have noget klamt igen. Og den, der vinder, Ej, skal det nok synes have jeg noget nu bedre ikke. igen. Her, Adam, kom, træk en. Så trækker jeg også en. Ikke Real Madrid. Real Madrid. Barca. Han El fik Clasico. Barca, jeg fik Real Madrid. Det her, I gør, det her, det bliver en Clasico. Jeg ved ikke, om vi kan se, det står lidt. Ja, det kan I nok ikke, men Real Madrid. El Clasico. Hvad? Der er kun Ja, jeg kobler det sammen. Hvis jeg kan. Barca! Og jeg er også Barca-fan, så det er sindssygt godt, så jeg ved, hvad jeg skal have inde. Tror jeg da. Ja, jeg er ikke. Jeg er faktisk også mest Barca-fan over Real, men jeg er ikke rigtig Barca-fan. Jeg er meget større Real. Og sådan noget. Nej, ikke Real. Hvad taler jeg om? United. Det er ikke Real. Altså, jeg er jo Barca-fan, fordi det har jeg arvet fra min far. Nej. Jeg skal lige... Jeg tror, det bliver en tæt kamp, det her. Det tror jeg sgu ikke. Tror du vinder stort igen? Ja. Det tror jeg sgu ikke. Jeg tror, jeg vinder den her. Det tror jeg ikke. Eller så er det Skal vi have en Rudiger, og skal vi have Alexander Arnold. Valverde, mand. Han skal bare ind. Og så Bellingham her. Low-key, det har mit hold. Det er faktisk low-key. Jeg er Det er jo meget sindssygt. low-key godt hold. Kan... Det er det faktisk. Nej, jo ikke. Kan... Arda Güler, han kan vel godt. Jo, vi skifter bare lige. Ej, det her, det er mit hold i går. Prøv at kigge det her. Det er faktisk ret godt. Prøv at kigge det her. Nu skal vi lige... Prøv at kigge det her hold. Det er jo helt sindssygt. Vini, Mbappe, Güler, Valverde, Bellingham, Rodrigo, Carreras, Huijsen, Militao, Alexander Arnold og Courtois. Og så Det har er vi sindssygt. Dabel. Det var helt sindssygt. Skråstreg, dårligt træner. Hvis de stadig har Xabi Alonso her, eller har de stadigvæk... Nej, det er ikke Xabi længere. Jamen, nu tænker jeg også ind i FIFA. Nej, det tror jeg ikke. Ja. Lidt, Nej, det tror jeg. Det tror jeg. De har da i hvert fald fået en ny. Nu skal der spille med nogle sindssyge spillere. Lidt bedre end Liverpool. Og lidt bedre end Chelsea, hvis jeg skulle sige noget. Ja. Det er jo Chelsea og Liverpool-fans nok ikke. Oh my lige- god! Du er tæt på det der, faktisk. Men der var offside, var der ikke? Nej, ikke.
Men så er Mbappé bare stukken. Nej, Men hvor Balde. Balde hurtigt, eller hvad han hedder. Jamen, det er Balde. Nej! Godt, Garcia. Ej. Kom nu. Kom nu. Oh my god. Altså bare lige sådan, jeg ved det, det er ikke mig, der er dårlig, det er bare Adam, der er fuldkommen crazy. Det er ikke mig, der er dårlig, det er bare Adam, der er fuldkommen crazy. Altså, Hvor jeg Zealand. ved det. Det skal I bare lige vide. Det er ikke mig, der er dårlig, det er bare Adam, der er crazy. Nej. Hvor jeg ringe lige nu. Men det er jeg meget lægge. Nej. Nu skal vi ikke have et eller andet 5. Dani Olmo! Nej! Dani Olmo! Nej! Oh my god, den redde. Den redde min. Var det Kubasi? Det tror jeg sgu. Det var helt vanvittigt, det der. Jeg var så tæt på. Ej. Goated redning af Courtois. Frispark, fedt. Det er gult kort der. Gult kort. Hvis jeg får rødt kort, så... Ej, du får et kort der. Nej, hvor er det flipping ring, det der. Det har været med at ringe. Nej. Ja! Garcia! Verdensklasse redning. Kom nu, Garcia. Oh my god. Ej, altså nu, ham der Joan Garcia. Han er vanvittig. Ej, nu skal jeg lige stoppe her, ikke? Altså, i sidste kamp, Det der er havde anden, nej, det er tredje gang nu, faktisk. ja, i sidste kamp, Der var det muligt, men også. der havde du scoret 3 mål på det her tid, og nu Ja. har du ikke engang scoret. Nej, nu har jeg ikke engang skruet. Det er bare et tegn på, at jo bedre holdene er, jo sværere er det at score. Mit hold er så også godt, men det er bare sådan, din keeper er det. Ej, målet, det kommer sgu snart. Tror du ja til mig? Nej, til mig. Det tror jeg også, det gør for mig, ja. Jeg skal da også have et mål. Nej, det kommer nu! Ja, det er så vigtigt! Yes, Adam, han skal have eddike! Så Adam, nu er det din tur! Det er din tur! Det er din tur! Kom så, det er din... Jo, det mener jeg. Men du må også gerne få så lidt, som jeg gjorde. Eddike! Og jeg dipser for at stå langt væk. Du skal have eddike, Adam. Ja. Det havde jeg besluttet mig for. Ej, det gider jeg simpelthen. Nej. Bare vær klar med vandet. Det smager. Hør til. Det er så vigtigt. Du skal bare skrue det. Mor, jeg scorede, så nu laver jeg min revenge med at give Adam eddike. Det havde han også givet mig, så nu skal jeg også give ham det. Så Adam. Ej, det stinker. Mhm. Og det er helt vanvittigt, så meget det stinker. Ej, der kommer den. Jeg gider simpelthen ikke. 3, 2, 1. Det smager af HT. Det er så vigtigt. Ikke også, Adam? Det smager virkelig ringe. Ej, hvor var det fedt, det der. Så Adam, nu fik... Jeg sagde, jeg ville få min revenge. Sagde jeg ikke det? Nej. Det er så vigtigt. Men seriøst, jeg ved godt, hvad jeg skal have. Skal jeg have 3 stykker af det her? Nej, nu skal han jo have slik. Det er så lækkert, det her. Ej, jeg gider simpelthen ikke. Jeg skal bare score her, ikke? Næste gang, jeg er fuld. Kom lokker ind på FIFA, og så giver jeg ham det klammeste nogensinde. Og så får jeg, og så
æder bare lige foran ham. Han er kuks. Kom nu lidt. Nu skal vi lige til at... Ej, det der eddike der, ikke? Og det er virkelig ulækkert. Ja, det sagde jeg til dig. Nej, det er sådan virkelig Det ulækkert. er det værste, jeg har smagt. Ja, det tror jeg. Det er det også. For mig. Alt det er klamt. Kan du ikke stadig have eftersmag? Nej, ikke fordi jeg tog så meget vand. Nej, en bare for fuglen, mand. Ej, nej. Ej, nej. Lad nu bare være spændt. Barcelona her, ikke? Og jeg skal... Det er det første mål, jeg lukker ind, så giver han bare noget. Det gjorde du altså også. Ja! Kom nu! Det må da bare ikke ske. Han får det klammeste nogensinde. Nu skal I lige se her, ikke? Hvad han får. Han siger, at han ikke gider ketchup, men det tror jeg så godt, han gider. Men jeg har allerede besluttet mig, hvad du gider have. Han kan nemlig ikke lide smør. Altså overhovedet ikke lide smør. Så det er det, han får. Han får smør. Du giver mig ikke smør. Hader smør. Hader. Altså han hader smør. Selvfølgelig giver vi ham det. Det næste det er sådan noget ekstra klamt. Du skal sætte den der på. Han hader smør. Han gider bare ikke have smør. Nej. Og vi skal lige sætte den op. Altså. Nej, vi skal. Der var en smørgris, blev jeg kaldt. Nu kan jeg smør. Ja, vent lige. Prøv lige 2 sekunder. Skal lige sætte den her på. Han skal ikke have den her. Det får han fandme næste gang. Så bare lige putte det på plads. Herinde. Så putter vi det bare lige herop. 2 sekunder. Sådan, der er det på plads. Han gad faktisk ikke give mig smør alligevel. Det var så vigtigt. Han gider ikke give mig lever. Ej, han giver mig lever. Han gad simpelthen bare ikke. Han får lev på sig. Simpelthen ikke. Han er Så klar. tager jeg også meget nu. Han tager meget lev på sig. Altså, i videoen, hvis du får fået første 2 gange i Wii Sports. Gå ind. Så. Han skal lige have nogle Skal jeg gode. vise jer, hvordan det er, man tager meget? Det her, det er alt det, han skal have. Nej, prøv lige. Det her, det er alt det, han skal have. Det er ikke smør. Det gad jeg ikke alligevel. Det kunne jeg simpelthen ikke spise. Det kunne jeg bare ikke få ned. Men det er bare levsteg. Men det smager godt rent. Hvad skal Adam så have? Jeg tror bare lige ind i dit flæskab igen. Ej, altså det... Nej. Vi skal lige redde dit flæskab. Ja, tak. Det var pænt af dig. Det ved jeg godt, det er så godt. lige. 3 Vi stykker. tager det her igen her. Det er faktisk godt. Det er fucking godt. Hvor mange er der? Ja, okay, der er mange. Skål. Så skal han have noget rent lort. Det bliver det værste. Det bliver sådan det værste. Hvad kan du ikke lide? Lev på steg rent. Det er gerne slemt, den er lige om. Hader det. Du kan godt lide leverpostej. Det ved jeg. Rugbrød, men ikke ren. Ej, jeg er helt vegetarisk. Nej, en af dem er gået død. Det er min. Min er gået død. Er den? Så spiller jeg bare i opglader. Men den er gået død. Så. Hallo. Ja, han er lige gået død. Om det er købt. Han spiller bare i en oplader. Så er Jamal. Løb lige. Løbetur, Jamal. Ej, Jamal. Jeg mente ikke lige sådan, at du skulle spille sådan virkelig ringe.
jeg gider ikke have smør. Det må... Stop. Adam, stop. Jeg gider ikke have smør. Stop. Okay, ikke Det smør. gider jeg synes ikke. Ikke smør. Skal vi give ham en hel uge? Hvad skal jeg have? Skal vi give ham en hel uge? Jo, Fordi jeg ser til min hand. Ej, han vil faktisk ikke. Vi må faktisk ikke give ham. Vi må faktisk ikke give ham hundegåbet. Vi giver ham. Nej, den skal åbnes. Den er ikke åbnet. Ej. Der er ikke noget godt her. Det værste, jeg kan lide her. Du får håndtæppe. Nej, det må man ikke. Jeg ved allerede godt, hvad det er. Det værste, der er herinde. Det ved jeg ikke. Jeg ved godt, det værste, der er. Okay, du bliver ved med at sige alt muligt om ketchup, så vi giver ham ketchup. Det er det værste, der var herinde. Men for, jeg tror, der er... Jeg mener, jeg gjorde det noget andet end mig, du gør det. Jo, jeg giver. Ja, og hvad nu giver jeg mig Jeg gider ikke ketchup. Jeg har fået remoulade, jeg har fået mayonnaise, og nu får jeg ketchup. Nej, hotdog ketchup. Hotdog ketchup. Det er værd normalt. Er det? Ja. Det behøver du ikke lige sige, når jeg skal til at have hotdog ketchup. Ja, det har ikke hotdog ketchup. Jo, sådan noget tror jeg da i hvert fald. Prøv at se der. Ui. Lidt mere. Nej, stop. Jeg hader ketchup. Der er sgu ikke særligt meget på. Altså, Er du sådan tilfreds? er det i hvert fald. Altså, nok. Mads, han spiser ketchup på alting. Ja. Skal du ikke have noget ketchup? Jeg scorer ikke nogen til, for jeg kom til ham her. Skal vi bare tage... dårligt, du kan give mig. Nej. Der er seriøst ikke noget dårligt. Nej, faktisk ikke. Det er dog. Jeg skal have en af dem her. De Prøv at se, dem her, De er så gode. flipping gode. Det er sådan noget chokolade. Det er sådan noget Som chokolade, smager så prøv at godt. se. Prøv at se, det her chokolade, det smager virkelig godt. Det er også dyrt. Må jeg tage det her stykke? Mm-mm. Bare for alt det dårlige, jeg har fået. Nej. Jamen, så giv mig kameraet. Det er vitterligt en lang video, det her. Nu skal jeg bare score et mål. Og så skal jeg tage chips. Og så skal jeg gumle den lige op i hovedet på ham. Ej, kom ikke til at ske. Jo, jeg tager Pepsi Max Power. Kom nu. Jeg har taget Pepsi Max Power. Ja da. Løb. Yes. Det er så vigtigt. Han kan ikke give mig ryg der. Camille Lucas. Måske det faktisk. Ej, bogstaveligt. Talt. Ej, god kort. Ej, men det er på Balle, så jeg skal bare sende den over i Balles side, så kan han ikke gøre noget. Så! Han har ingen chance jo. Ja, nej! Jeg skulle ind for at lave finesse. For den har jeg læst. Nej, hvorfor? Ja. Tak. Ej. Løb, Mbappé! Nej, han var for hurtig, Mbappé. Ja! Han kan ikke med venstre ben. Christensen med Balde. Nej, jeg nåede det ikke. Det er ikke far, jeg skulle. Så tager vi... Hvad? Det er... Hvorfor er det bare, at den stopper, imens jeg er på et angreb? Ej, men... Så... Hvorfor er det altid ham, der starter med bolden i anden halvleg? Det er fordi, du startede med den. Skift nu til en anden af dem.
Nej. Spiller der. Nej. Åh, nej! Lewandowski! Lewandowski! Ja! Kontrollen! Jeg havde lavet chip, men så Ja, gad det vidste jeg godt, det vidste jeg godt. Det var, jeg gik ud, og så gik jeg ind igen. Ja. Fordi så gad du at skyde ud. Nej. Eller chip, og så havde han noget. Hvad er det? Fuck. Nej! Han har stået så flot, han har Garcia. Ej, det Ikke også? Fejl. Han har stået så godt, Garcia. Er vi Det er enige, det. Garcia han har stået? Ham der, Joan Garcia fra Barcelona, han er verdens bedste målmand. Skal jeg lige love dig for, han redder mange? I hvert fald i FIFA det. Ja, Og han var kun sådan... han er meget bedre end ham der Couture. Ej, Couture han var jo så godt, men ikke i forhold til ham der Joan Garcia. Han er jo helt vild. Altså, Ja. han har lige reddet den. Ja. Det er ikke. Nej, det er så dårligt af mig. Nej, det er så dårligt lavet af mig. Det er fordi, at du gad sådan at lave noget sejt. Ja, ej, det var dårligt af mig. Der. Spiller vi der? Nej, der er lige offside. Nej, det var der ikke. Ankle taker. Ankle breaker. Nej! Ej, hvor er det godt taklet det der. Det er så heldigt, det der. Nej! Ej, det... Ej, nu begynder jeg bare at faktisk en lille tur nu. Og at den ikke gider score flere mål. Den ikke gider score nogle mål. Ej, det er keeper ikke, han har reddet dig for i hvert fald 2 mål nu. Mhm. I know. Det er derfor, jeg er glad for min keeper. Over faktisk. Oh my god, det er så heldigt af mig. At han havde fysik, ham der. Nej. Ja! Det er så vigtigt! Ha! Det er så vigtigt! Så længe du ikke giver mig leverpostej. Ej, det giver du mig faktisk ikke. Nej, det gør jeg ikke. Ej. Det er ligesom, du ikke vil give mig smør. Så må du også vælge en, som du slet ikke vil have. Ja, det er leverpostej. Ja, for mig er det smør. Nu kommer vi ud til eddike-duften. Ja. Ej, jeg håber faktisk ikke, der bliver scoret mere. På en måde. Jo, det håber jeg faktisk. Hvorfor? For jeg håber, jeg scorer. Jo, jeg håber faktisk, at jeg scorer, fordi så giver jeg da bare noget godt inden for mit værelse. Fordi jeg gider ikke herud. Hvad skal jeg give dig? Kan du lide chokoladesauce? Får jeg chokoladesauce? Kan du lide chokoladesauce? Ja. Så får du det. Nej, han får faktisk nougat. Yeah, nougat-sauce. Og jeg skal have... Hvad skal jeg have? Ja. Hvad skal jeg have? Det er da noget af en gåde. Jeg tror også, jeg tager sådan en her. Det kan jeg vist ikke løbe fra. Sådan noget her mega lækker chokolade. Det kan man ikke løbe fra. Det kan man bare ikke. Sådan gør jeg også altid. Du skal have meget. Nu får du nougat. Jeg skal til at score, og det er nu. Til at score, og det er nu. Det er lige nu. Prøv at se, hvor meget nougat der er faktisk. Det skulle da kun gå ud. Bare lægge telefonen. Ja. Det var faktisk godt. Det smager bare lidt Nutella. Det er sindssygt lækkert nougat. Adam, jeg tror faktisk, Jeg scorer nu. Nej, det er mig, der scorer. I skal ikke lytte til ham. Han siger, alt det, han har sagt til jer, det er forkert. Nej. Masser af tid til at score et mål. Har det været halvleg?
Ej, jeg vil faktisk gerne have den her uafgjort her, så kan vi få straffe. Det gider jeg finde med. Nå ja, så er det jo bare med ikke at misse. Ej, hvis vi går i straffe, skal vi så ikke aftale, at så, hvis at man misser, hvis at man scorer, så skal den anden altså ikke have noget. Jo. Det er virkelig. Det er faktisk rigtigt. Så er det kun taberen, der skal have hele straffesparkskonkurrencen. Nej, Carl, der skulle du være på Jamal, så du kan få bolden. Kom nu. Ui, sådan det der, det er ikke godt, det er ikke godt. Nej, det er godt. Nej, min Lopez. Ja. Nej, lad nu være. Boldkontrol af at Frankie de Jong, men mister bolden direkte af Mbappé. Bellingham. Nej, det var Jude Bellingham. Mbappé kom. Ja, men det var Mbappé, der havde bolden. Du pludselig her. skift nu til Aguero. Ej, Det der, det er low-key banger, det der. det der, det er low-key lar. Nej. Ikke mere. Nej, ikke. Oh my god. Der var Ej, jeg skal til at score nu. For kuglen. Sagde du lige for kuglen? Ej, den er tynd. Nej, hvor er den tynd. Simon, Er der Huisen? det er bare Huisen, han er den eneste, jeg ikke kan takke. Ej! Ej, Fris. Ej, pis. Nej, jeg kommer ikke til at score den hele tiden, så ikke. Jo. Nej! Så skal det da i hvert fald blive nu. Nej, hvorfor er jeg ravrudet, han læser den. Jeg synes egentlig, at der er Han ej, nu, hvor satan. klassisk. Vi skal ikke have noget golden goal eller sådan noget. Ej, fordi eller straffe. Klassisk eller straffe. Ja, golden goal, det er sådan noget værd lort. Ja, Det er sådan nøjeren. hvor er jeg god, mand. Golden goal, det er noget af det Hvor er jeg værste, god, jeg hvor er jeg ved, god, hvor er fordi jeg det er god. så nøjeren. Nej, men altså, Mbappé og Vini, hvor de skal lige begynde at score nogle flere mål nu. Kan jeg lige mærke. Ja, de er angriber. Altså, jeg har kun scoret med Jamal, og han er højre vinge. Ja da. Hvad? Jeg pegede den over mod Jamal. Nej! Rødt kunne der nok godt være. Ej, der er gul. Nå, jeg tror lige, der står ud. Ja, det tror jeg godt nok også. Ja da. Spiller vi der? Jeg troede sådan seriøst lige, at jeg skulle være ude. Jamen. Altså, hvis det var en en meget hård Oh my dommer. God. Hvis det var en hård dommer, havde jeg fået rødt. Ja. Der er nogle dommer, der nok godt kan lade være med at give gult, men det er jo nok ikke. Lad være med at give gult. Der er dig. Jeg tror, så skal jeg bare lade være med at dumme. Jeg går lige med Asta. Det må du ikke gøre. Ja! William, hvor er det Ja. Asta? Hvad mener du om sådan en United-hund? Åh. Kom med, Asta. Sådan så giv mig noget. Nu godt skal han eller bare noget. have noget klamt. Nej, han giver mig noget mega klamt. Ej, det Men der er ikke noget klamt, du kan give mig. Fordi det er kun mayo, chili mayo og ketchup og remoulade, du måtte give mig fra køleskabet af. Og alt det, der er åbnet, har du allerede brugt nogle af der. Så må det bare være noget slik, jeg ikke særlig godt kan lide, eller noget. Nej, det er så Eller sgu riskiks, som jeg ikke særlig godt kan lide, som bare er kedeligt. Er der ikke et eller andet her? Er den her åben? Jeg tror ikke, vi skal tage det. Jo, så kan du bare lige få en lille teske. Det må vi ikke. Hvorfor ikke? Det er kakao. Det er kakao. Jeg ved ikke, hvad jeg skal give dig der. Riskiks smager af røv, siger jeg bare. Nej, det gør det ikke. De er meget tørre i hvert fald. Jeg har en, må jeg godt give dig riskiks med ketchup? Okay. Han får riskiks med ketchup på. Nej, så er ikke riskiks.
Hvad så? Så skal det også være et eller andet lille noget. Som Den der er en. sådan en her. En grinebulle. Okay. Han Han får... får... Det er på madpakkerne. Og er der ikke et eller andet? Så sådan en her. En sådan en her. Med ketchup. et stykke slik Med ketchup. med ketchup. Og det er surt. Okay, hvad tror I? Surt slik plus ketchup. Tror I, det smager godt? Det tror jeg ikke. Low-key faktisk lidt. Det tror jeg ikke. Tror du det? Måske lidt. Billigere. Altså, han tror, at surt slik plus ketchup, det faktisk smager godt. Jeg siger Han er blevet en helt vimmer. Det kommer overhovedet ikke til at smage godt. Nu skal vi lige se. Nej! I når ikke engang se det. Men der var altså ketchup på. det er bare sådan det der ketchupen væk, og så bare stykke slik. Damn, det smager godt. Jeg skruer på min gang til, så kan jeg godt love dig for. Så får han noget klam. Han får ikke noget med slik og ketchup. Han får ulækker. Han skal have noget lort. Han får lort fra min numse. Ej. Nej, okay, det tror jeg også, man bliver sådan lidt syg af. Kom nu, skæft for satan. Prøv at se, træk. Ja, og nu starter du med bolden, Det hvis du gør det. gør jeg. Altså, det er så fedt for dig. Ja, og der er kun 15 minutter tilbage. Ja, i 4-5 minutter. Ja, og det er sådan 2 minutter. Nej. Det ved jeg faktisk ikke. Low-key ikke. Det er sådan Kun 2 1,5. minutter. Det er sådan 1,5. Nej, mere. Ja, okay. Når det forlænger spilletid. Jeg scorer en Nu er der ikke noget, du kan give mig dårligt. Der er ikke noget dårligt, Jeg du finder kan på give mig. noget, Jo, jeg har lavet en idé. Vi tager buggles. Ikke også? Hør mig lige. Nej. Kan vi godt åbne sådan en her? Nej, hvorfor? Nej. Okay, vi giver ham en buggles. Og så det er sådan en helt en. Og så er den helt fyldt med chili mayo. Helt fyldt. Det er ikke chili mayo. Jo. Der er næsten ikke mere nu. Vi må ikke vælge det samme. Og jeg har scoret så mange mål. Jeg tror, jeg har scoret 4 i den her kamp. Og så var der en anden kamp, som vi spillede før. Scorede jeg vist 6 eller 5. Det er helt sindssygt her. Han har spist det. Det er når ikke engang at se dig. Put chili mayo på. Det var Han synes det er stærkt. Nej, vent. Hey! rib. Bas. Prøv lige at snyde dig. Vent nu! Du har bolden. For helvede, vi lader sætte lige deroppe. Ej, jeg skal nok stoppe. Du trækker tiden ud. Okay, nu skal vi lige skifte. Nej, kom nu. Ej, jeg skifter lige. Ej, jeg skal have en frisk Fallon Torres ind. Ja, det er også sjovt. Og en frisk Garvey. Jeg finder, jeg har ikke rigtig gjort det bedste. Rashford kommer ind. Gør vi lige sådan her. Skifter vi sådan der. Nej, faktisk. Sådan tonen her. Og så tager vi Asensio ind. Han kan godt. I stedet for Huisen. Bum. Så er vi klar. Skiftede du Vinny, eller var det Mbappé, du skiftede ud? Det er lige. Så ikke Mbappé. Nej. Jeg glemte lige, jeg havde scoret 4 nu. Det bliver svært, det her video. Det må jeg godt nok indrømme, det gør det. Du skal nok score inden for sådan 5-4 minutter. Der er engang inden for 5 minutter. Nej, det er der næsten ikke engang. Det er der ikke. Nej, det er der ikke engang. Til skud!
Nu gælder det bare om der er nogen, der scorer, fordi han kan ikke få Nej, liv. men jeg kan nå at få snoller. Det kan jeg godt. Nej, det kan jeg ikke. Jeg når ikke noget mere snoller. Nej, men det kan være, jeg kan få noget. Men vi glemte faktisk at give... Oh my god! Jeg fik straffe! Men vi glemte også at give mig noget godt. Nå ja, så får du bare 2 stykker. Eller vi kan også sige, at du får 3 gode ting, men så jeg ikke får noget dårligt. Den er vist... Yeah! Get in! Nu skal vi ud og vælge noget dårligt til videoen. Ej, Adam, der er ikke noget dårligt. Der er ikke noget dårligt. Og jeg gider heller ikke derude igen. Vi finder bare noget her i til os begge to. Nej, du får ikke noget der i, Jo, så får jeg bare ingenting. Ja, okay. William, der er ikke særlig meget dårligt. Han får bare ikke noget. Men jeg skal så... For du glemte at give mig noget Jeg godt tager bare det her. Nej. Så jeg skal finde 2 ting, der er gode. Og jeg tager begge dem her. What? Og så vil vi gerne sige tak for den her video. Nej, vi er ikke færdige. Er vi? Jo, tak for den her video. Og hvis I gerne vil se med, så se mine andre videoer. Så Og vi like lægger og subscribe. Vi lægger en shorts video op senere. med straffesparkskonkurrence. Med straffesparkskonkurrence. Ses.